Stina Trost, du har lige vundet sølvmedalje ved EM U23, og det er din tredje internationale medalje. Hvilken en af dem er du mest glad for? Nej, det er svært at sige. Altså, jeg blev næsten nødt til at sige guld i Moskva. Det er lang tid siden, men jeg tror, jeg er ligeglad for dem alle sammen. Det blev jo et virkelig drama. Der var utroligt 400 del mellem nummer 2 og 4, og svenskeren Malmberg vinder noget overraskende. Havde du set det komme? Nej, det havde jeg faktisk ikke, men hun er en stærk løber, og det er de alle. Altså, jeg synes også, at Aurélie er en stærk løber, så det kunne have været alle, der havde vundet. Så det her det er dit sidste mesterskab, inden du, hvor det handler om senior fremover. Du skal løbe VM om lidt over en måned. Hvordan ser du frem til det? Det ser jeg frem til, men det her, det var, hvad kan man sige, hovedparten i mine konkurrencer. Og det var det, vi havde satset på. Og så er stævnet i Beijing, VM, det er ligesom en bonus. Guldmedaljen i dag den blev vundet i 55-88, nøjagtigt samme tid, som du løb i semifinalen i går. Undskyld, 88 som en PR, ja. Så ja, det er da ærgerligt, men jeg synes, jeg gav den alt, hvad jeg kunne, og gav måske lidt for meget i starten, hvor at jeg bliver lidt distraheret af dem, der er foran mig. Hende nordmand, hun ligger rimelig hårdt ud, og der kommer jeg til at ligesom følge bare med, hvor jeg måske skulle bare have løbet mit eget løb. Og det kan jeg så mærke på de sidste 2 hække, at jeg er lidt for hårdt ud, men jeg er her kun for at lære. Og Beijing bliver også et sted, hvor jeg ligesom bare skal have noget erfaring og lære at løbe 400 meter hæk. Du løber jo væsentligt stærkere end Sara Slot Petersen gjorde, da hun var på din alder. Vi har jo set hende forbedre sig meget kraftigt i år. Hvor meget kan du forbedre dig, hvis det ser lidt længere ud i fremtiden, tror du? Det ved jeg ikke, men det tegner da godt, at jeg er på hendes niveau, da hun var i min alder, så det bliver godt. Og du har både din far, din søster og din bror med i dag. Skal I ud og fejre sølvmedaljen? Nej, fordi det var ikke en guld. Så jo, det skal vi. Tak skal du have.